gør mig samlet ofte, gør kun din. Sker der osten, sker der osten. Sker der osten? Vil vinde. Jeg er ikke så god til kompromiser. Var jeg med dig, så var jeg jo alene. Jeg er stadig alene. Finde ud af, hvordan vi to kan forenes. Og selvom vi ikke er her for hinanden. Og hinanden. Og selvom du virkelig kan pisse mig af, så vil jeg altid være din forhøjte fan. Du hører Jeg bliver mut. Og selvom vi to har helt forskellige smag, så skal det nok skille os ad. Det er jo latterligt. Selvom vi to skændes hver eneste dag, så hører vi to som.